Hej og velkommen til Hvad skal du grille i dag? Hos DPG skal vi grille 3, 2, 1 ribs. Vi starter med ribsen her, hvor vi så fjerner hinden på bagsiden. Hvis man ikke fjerner den, kan det godt blive noget sejt noget at sidde og tygge i. Det kan godt være lidt besværligt at få hinden pillet ordentligt af, så det kan tage en smule tid, men det er det hele værd. 3, 2, 1 ribs, det er metoden, vi tilbereder dem på. Det vil sige så, at de får 3 timers røg ved 120 grader. Så får de 2 timer, hvor de er pakket ind i staniol sammen med noget smør og noget brun farin. Og derefter så kommer de ud af pakken, af stanionpakningen igen, for at tørre dem op og så give dem noget sovs. Her så giver vi lige vores ribs noget tørrub. Ikke for meget, så kan det lægge sig som sådan nogle lag, og det er ikke særlig behageligt. Sådan. Og så er den klar til at komme på grillen. Så er vi kommet ud til grillen, som vi har forudindstillet på 120 grader, hvor vi så lægger ribsene i. Og så er de så klar til at få 3 timer med røg her, inden de skal pakkes ind. Så har vores spare ribs fået 3 timers røg, så nu tager vi dem af grillen og med i køkkenet igen for at få dem wrapped. Ja, hej. Så er vi tilbage i køkkenet igen med vores spare ribs, som vi nu skal have pakket ind for at lige give dem det sidste mørhed ud på grillen. Et stykke staniol, så sådan nogenlunde passer i størrelsen til spare ribben. Lidt smør. Og noget brun farin. Og her er det igen, alt afhængig af hvor sød man vil have det, er det mængden af farin, der kan være med til at bestemme det. Lægger man ribben ovenpå. Pakker den forsigtigt ind, så benene ikke stikker hul i stanionen. Jeg har valgt i dag, af væske har jeg valgt at bruge noget ganske almindelig ananasjuice. Så en lille smule af det nede ved. Og så lukker vi pakken her, så den er tæt. Og så er den klar til at komme tilbage på grillen. Så er vi tilbage ude ved grillen med vores spare rib, som vi har fået pakket ind. Alle sammen. Og de lægges bare på grillen igen. Den står på den samme temperatur, som den vi startede med. Og så får de lige 2 timer her. Man kan løbende lige tjekke dem, at de ikke bliver alt for møre. Så er tiden gået for, hvor lang tid de her skulle være pakket ind. Så nu tager vi dem af grillen igen. Det kan godt være lidt smålugen for fingrene, så hvis man lige har et par grillhandsker, så kunne man jo benytte dem. Og så tilbage på grillen. Man kan se, at det er lige før, de har fået for meget. Det er næsten, så de falder fra hinanden. Så giver man dem en gang sovs efter eget valg, det man nu godt kan lide. Man skal bare lige huske på, at man har brugt brun farin til at have i staniolen. Så underlaget for den marinade, man lægger på, eller sovs, den er meget sød. Så hvis man kan lide rigtig søde ben, så bruger man en sød sovs også. Sådan, og så skal de egentlig bare tørre op herinde. Og alt afhængig af, hvor meget sovs man gerne vil have på, så kan man give dem en gang mere, når det her sovs det lige er tørret op. Så er vi tilbage i køkkenet. Vores spare ribs er færdige. Så nu prøver vi lige at skære dem ud. De er jo fantastisk møre.
Og så smager det jo fantastisk. Tak fordi I grillede med os i dag. Husk at følge os på Facebook og på vores YouTube-kanal. God fornøjelse med jeres Danish Pellet Grill.